vi skal nu i gang med at lave et køb i Navision. Det første vi gør, det er, at vi går ind i køb. Vi går op i vores orderbehandling. Vi skal ned og lave en rekvision, og det gør vi selvfølgelig inde i rekvisioner. Når den åbner op, så trykker vi F3, så har vi en tom side. Trykker vi Enter, og så vil den så generere det første ledige nummer. I leverandørnummer, der går jeg så ind og vælger den person, jeg ønsker at købe varer af. Og det kommer automatisk frem, når jeg går videre i systemet. Så går jeg over og vælger min indkøberkode, det vil sige mit navn, som står inde i systemet. Jeg skal selvfølgelig huske at have den rigtige dato på os. Derefter går jeg herned, og der skal jeg vælge varer. Jeg skal ind og finde de varer, som jeg ønsker at købe. I det her tilfælde bliver det printerpapir. Ja. Og så skal jeg vælge et antal. Jeg skal bruge 25 paller. Færdig her, så trykker jeg på udskriv og udskriv. Rigtig printer. Så er min købsrekvision klar til at afsende til min leverandør, og jeg venter nu på at få et salgstilbud tilbage fra ham.